Yoga med Mr. Yogi er et helt nyt undervisningskoncept til lærere og pædagoger. Der findes to undervisningssæt i serien, som henholdsvis henvender sig til målgrupperne børnehave til 1. klasse og 2. til 4. klasse. Hvert sæt består af 9 forskellige bøger og et øvelseshæfte. Bøgerne kan bruges på mange måder og i talrige sammenhænge, såsom understøttende undervisning, fællesskabs- og trivselstimer, idræt, tværfaglig undervisning, som inklusionsværktøj og meget mere. Det er i det hele taget nyttige i alle de timer, hvor der er brug for, at børnene skal lidt væk fra bøgerne og røre sig eller finde ro. De kan også bruges, hvis der er et af temaerne fra bøgerne, det er relevant at tage op og have en samtale med børnene om. Historien handler om, hvordan du behandler dig selv og din omverden. For eksempel i historien om Frederiks fødselsdag, hvor Frederik gør sig selv ked af det med sine egne tanker. Eller i historien om Max og fisketuren, hvor Max kommer på dybt vand, fordi han lyver for meget. Hver enkelt bog er bygget op som en helstøbt børneyogatime, med opvarmning, historiefortælling, yogaøvelser og afspænding. Du kan læse bogen fra ende til anden og bruge en hel skoletime på yoga. Du kan også vælge kun at lave for eksempel solhilsen eller nogle få yogaøvelser, hvis børnene trænger til lidt bevægelse, men tiden ikke er til den fulde yogatime. Eller du kan vælge at lave afspænding med børnene, hvis de har behov for lidt fred og ro. Og bruge refleksionsspørgsmålene til at tale med børnene om det pågældende tema. På den måde kan yoga med Mr. Yogi tilpasses jeres aktuelle behov. I bøgerne er yogaøvelserne markeret med fed skrift i teksten og vist på selve siden. Derudover er de vist bagerst i bogen, hvor de også er beskrevet. Ved siden af beskrivelsen står der et spørgsmål til hver enkelt øvelse. De kan stilles til børnene, så de kan være med til at huske og sætte navn på de enkelte øvelser. Det betyder, at børnene skal være opmærksomme under hele historiefortællingen. Illustrationerne i bogen er lavet uden farve, så de kan kopieres, og børnene selv kan farvelægge dem.